Halløj. Er du lille, lille slange? Åh, oh, oh, chok, chok. Oh, ah. Ej, et chok, mand. Hold nu op, en hukorm. Der kan man virkelig tale om at råbe hukorm. Okay, velkommen tilbage, gutter og putter. Mit navn er Funder, og i dag, der spiller vi endnu en gang. Life in the Woods Renaissance. Yahoo! Og så i hesten, der er så glad, at han står og danser op på hegnet. Åh, <laughs> oh, det kan jeg bare godt lide. Det er godt, hest. Det er godt. Du danser bare. Dans. Vid videre. Dans, dans, dans. Jeg kan også danse op på et hegn. Nå, ikke mere danseri. Jeg har en hel masse at vise jer. Fordi, at mellem episoderne fra sidste episode, hvor vi lavede den her blomsterfarm, der har jeg altså arbejdet sindssygt meget. Jeg har arbejdet så meget at jeg øh, har fået lagt et tag på vores palæ. Du du du. Og hvad skal der der? Ha det ser jeg først nu. Har vi ikke lige noget jeg kan fikse det med, den der? Nej. Nå. Øh, hvordan hvordan skal vi fikse det? Jeg kommer til at sætte to hvis vi nu gør sådan her, sætter så den der. Er det så fikset? Ja, nu er det fikset Jeg ved ikke lige, hvor den ekstra planke, den rører hen Men okay Nu er der tag på Så nu skal vi bare have indrettet vores øh, hus her øh, Med nogle vægge Og det tænker jeg, at vi gør med de her Og så skal vi finde en eller anden måde, hvorpå vi kan Vi kan, ups Vi kan lave nogle vægge Så vi har nogle forskellige rum Fordi lige nu, der er det bare en kæmpe stue Og vi skal helst ikke have en kæmpe stue Men vi skal helst have nogle forskellige rum Så er der toilettet herinde og det er jeg faktisk blevet utrolig glad for. Fordi jeg kom til at spise noget, noget som ikke var så godt, og så skulle jeg så altså på toilettet. Og så er det rigtig rart, når man har et pænt toilet. Du, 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 du. Her, der har vi toilettet. Se. Så kan man lige øh, ud, eller tage brættet op og ned, eller hvad man nu har lyst til at gøre. Der er kommet noget lys ind. Jeg lavede de her fancy lantern. Det, de var ret nemme at lave. Faktisk, det er... Skal vi lige se det er bare sådan nogle her glowstone dust og sådan noget iron og sådan en torch i midten. Og så har du sådan en fancy lantern til dem, lavede jeg to af. Sat her, og så har jeg lavet en brugskabin. Kabin. Det, det, havde jeg svært ved at sige åbenbart. Øhm, jeg ved godt, at de her ikke connector, men jeg tænker, når man kommer ind, så kan man alligevel ikke se det. Og jeg synes, det gør måske ikke så forfærdeligt meget, at det ikke connector. Den kan også bare stå åben, så ligner det, at den, den hænger sammen. Så har jeg lavet sådan, det er sådan nogle temple blocks det her. Og de er også Rimelig nemme at lave, skal vi lige se om jeg kan få øh, opskriften frem her. Det er bare chisel, og så er det øhm, den der. Det er bare lapis med sten omkring. Så den var rimelig nem at lave. Og så ser de sådan, jeg synes de ser rimelig cool ud. De ser lidt mærkelige ud, fordi de er, så ske, de er så skæve. Men jeg synes det var meget godt til sådan en badeværelsesgulv. Og så har vi bruseren her. Og så kan man stå, du, du, du. Yay, nu bliver jeg ren. Det var også på tide. <laughs> Så den her, der havde vi faktisk sådan en, øh, en vask før. Men så fordi jeg skulle rykke den herfra, herhen til, så tog jeg den op. Og så da jeg placerede den igen, så var den helt normal. Og så da jeg placerede den igen, så blev den til den her træting. Vi havde sådan en, en stenvask før, men nu er det så åbenbart en trævask. Jeg ved ikke lige, jeg tror der er noget galt med modden. I kan se nede i højre hjørne, der siger den også bare øh, Tile Sink Name. Så jeg tror der, der er ikke noget som... Der er noget, som ikke skal være, som, som det er. Eller, what? Ja, okay. Så har jeg lavet en masse hylder, fordi jeg ham her, øh, han øh, han skal have noget medicin. Og det kan vi se her. Der er han, og han har allerede opbrugt rigtig meget af sin medicin. Han har to flasker tilbage, så han skal nok ned til apoteket og få, øh, få købt sig noget mere medicin, tror jeg. Og så er der et spejl, så kan man lige øh, stå her og kigge sig selv i spejlet. Åh, oh, du er en flot fyr. Du er en flot fyr er du en rigtig flot fyr? <laughs> yes. Og så kan man lige gå herop, og så lige... Det er også sådan, et toilet virker. Så har vi... Så har jeg nogle guldkæder her, som hang der for før. Den tænker jeg, at de kan lige så godt blive hængende. Det er meget kønt. Og så har jeg lagt en, eller sat en lille torch, som skulle øhm... ligne sådan en toiletbørste. Jeg ved ikke, hvor meget det ligner en toiletbørste. Men jeg synes, at det var meget fedt at have den der, for det... så laver den også lidt lys. Så der kommer lidt lys over i det hjørne der. Så jeg synes, at badeværelset blev faktisk rigtig, rigtig godt. Så har jeg lavet en anden ting. Som I kan se, så er der en dør. Men jeg synes, at vi skal gå ud her til blomsterhaven, som jeg har, jeg har været ude på jagt og fundet øh, flere af de der blomster. De var faktisk ret nemme at finde. Øh, og så har jeg bare lagt øh, blomster her rundt omkring. Jeg har fundet nogle pink øh, blomster, og så har jeg fundet nogle blå blomster, øh, som jeg faktisk rigtig godt kunne lide. Og så de her røde roser her. De synes jeg også var rimelig pæne. Dem fandt jeg så ikke så mange af. Men øh, jeg synes, det var godt, Hov, oh. Og. Oh. Oh. Godt, vi har en seng. Så synes jeg da lige, at vi skal sove, så vi kan se det her i dagens lys. Fordi så ser det altså rimelig majestætisk ud. Det kan jeg da godt lige love. Så herhen, der har jeg lavet en lille catwalk. En, en, lille, en lille gang, som I kan se. Og der er noget lys. Og hvad er det der? Spørg i Fondok, Hvad er det, du har derhen? Nu skal du høre. Nu bliver det spændende. Nu bliver det rigtig spændende, fordi det her palæ, det er kæmpe stort, Og når jeg går og arbejder, så er ikke nok med, at når jeg spiser noget rådent, så bliver jeg nødt til at gå på toilettet. Det var nu ikke så meget det, jeg skulle sige. Det var, når jeg går og arbejder her, så bliver jeg rimelig svedig. Og nogle gange, når det er fyreaften, så kunne jeg godt trænge til at sidde i noget boblebad. Så det Ja, det her, det er sådan en, øh... det er sådan en boblebad, <laughs> oh, ja. og så kan man sidde og se på solen her om morgenen, og så bobler det lidt, når man der lidt, og ej, det er så bare rart, og så har man, så kan man lige, dut, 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 dut. hænge alt sit tøj der, og så lige gå ned, og så, øh, boble, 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 det er rart, og så har jeg et håndklæde her, som jeg lige, som jeg har, det er nok brugt det her håndklæde, så jeg bare smidt det der. Jeg er ikke så god til at røde, røde min håndklæde op, som I kan se, så ligger de lidt øh, hist og pist. De, jeg skulle måske røde håndklæden op, men det gør jeg ikke så meget nu. Jeg synes, øh, det er fint nok, de ligger der. Men ja, det er simpelthen vores, ikke pool, men hvad er det sådan en hedder? Uh, det kan jeg ikke lige huske. Det vi kalder det boblebad. <laughs> Men så har vi i hvert fald vores blomsterhave og et boblebad. Så jeg kan rigtig godt lide bagsiden af vores palæ nu. Så mangler vi selvfølgelig. Nå, jeg har så også lavet en dør her, Så man lige kan komme ind, så man ikke skal gå igennem blomsterbedet for at komme ind i, øh, i huset. Så mangler vi selvfølgelig bare lige at putte nogle... Øh, bole? Bo bole? Yes! Yes! Det er godt det der. Vi skal have nogle bole. Altså det er bord og stol øh, sammensat. Så det er bare bord og stol i et. Det er en bole. Yes. Stor bole. Stor. Godt Stol og bor. Hvorfor? <laughs> Hvorfor havde jeg så svært ved at sige det? Men vi skal have stol og bord. <laughs> ja, tænker, så kan vi lave noget morgenmad. Og så kan vi sætte os ud og spise på vores stol og Yes, nu kan jeg da finde ud af at snakke ordentligt. Det var, det var skræmmende, det der. Jeg tror lige, jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Og så skal vi også have lavet os et lille køkken, tænker jeg, et eller andet sted. Men vores første opgave for i dag er simpelthen at inddele vores palæ her i, i rum. Og det kommer til at blive lidt svært, for selvfølgelig har jeg ikke lavet det symmetrisk. Altså prøv lige at se. Jeg kan ikke lave nogle skrå væg. Så der bliver den nødt til at gå måske ud her og så ind, eller så skal vi lade den gå ind her og så ind til den her stolpe. Det ved jeg ikke lige nu mere. Jeg skal i hvert fald have opdelt her, så jeg tænker at måske vi starter på den her led, og så, øh, så kan du måske argumentere for at man så kommer der jo til at være et øh, hul imellem de her. Og nej, bare rolig. Jeg kommer til at skifte de her trapper ud, og så kommer jeg til at gøre sådan her. Så taget kommer, øh, kommer ned og rammer. Hov. Ja, det var ikke så fedt. <laughs> Men øh, så taget kommer ned og, og ramme de her øh, de vægge, så det ikke ser mærkeligt ud. Men så tænker jeg, at vi måske. Enten skal vi lave sådan fulde vægge, så de er en hel blok, eller så skal vi lave halve. Problemet med det her at lave dem halve, det er, at vi kun kan sætte noget op af den her side. Så vi kan for eksempel ikke, hvis nu vi har, hvad skal vi se, hvad skal vi se, dem der. Så, altså, så ser det ikke så godt ud. Det gør det altså ikke. Det gør det altså ikke. Øhm, jeg har også mange ting her fra, øh, som jeg har gået og borget på fra sidste episode, som jeg ikke lige fik, Fik sat den ned Fordi at når jeg gik og arbejder på alt det her Så det jeg plejer at gøre det er bare at lægge Alt mit råd ind i en kiste Arbejde på øh, tingene Og så når jeg er færdig så tager jeg alt mit råd tilbage I min inventory um, Og det er også meget smart fordi at så Kommer jeg lige på at vi har de her composting spins Som vi lige skal have fået Sat ned et sted kan um, vi, vi kan sætte den lige ned. Dut og dut sådan der. Så når vi får noget vi kan smide i, så smider vi det i der. Men hvis vi fortsætter med øh, med væggen her, så tænker jeg at vi vi gør det med en fuld en fuldvoksen væg hele vejen. Og så skal vi have fundet ud af om den skal gå ind her eller ind der. Det er jo et godt spørgsmål. Måske vi skal lade den gå ud. Jeg tror faktisk gerne jeg vil lade den gå ud. Okay, vi skal faktisk lade den gå ud lidt mere. Så sådan her, og så har vi måske en stolpe her, vi kan sætte. Har jeg nogle af de her? Jeg har ikke noget af det træ. Så vi gør sådan her. Og så skal vi have en dør eller et eller andet. Skal vi have en dør? Vi kan have en sådan to dør, ligesom der. Skal vi se, hvor midten er? Jeg tror, midten er nogenlunde her. Sådan. Og så kan vi nemlig komme igennem til den anden stue. Så har vi en stue her, og vi har en stue her. Og så tænker jeg, at det her sted skal vi vel også lukke af. Skal vi ikke det? Eller det skal vi måske ikke. Vil det blive for... Det kunne være vores lille lagersted. Så skulle vi gøre noget lignende... Hvordan i alverden skal vi gøre det? Ej, hvorfor har jeg lavet det sådan her? Det er da svært. Sådan her måske. Nu skal I ikke tage det her enchantment table. Halløj, det kan vi rykke ovenpå. Vi skal også have fundet... Nå, vent lige lidt. Så kan der måske være en trappe heromme bagved. Det kunne der være. Se, hvad nu hvis vi gør? Hvad nu hvis vi gør sådan her? Sådan der, så behøver vi heller ikke nogen stolpe der. Så er det bare en, en væg, som deler sig op i to. Bum bum. Bum bum. Se, sådan her. Ja, ja. Og så kan man komme ind måske her. Og så er der det ser fint nok ud der, ja. Og så kører den videre herind. Det, det tror jeg godt kan, kan lykkes, det her. Så det tror jeg, jeg vil arbejde lidt på. Og så øh, skal vi også lige have fundet ud af, hvad for nogle slags vægge vi vil have. Jeg tror, jeg bruger det samme øh, som det er marble. Jeg ved ikke, om jeg har mere. Nej, jeg har nogle af de der blokke. Øh, og meget af det har jeg nede i min... I min tasker. Oh shit, jeg har glemt min task. <laughs> Nej, okay, der havde jeg godt nok ikke mange bloks der. Jeg har lidt marble. Men øh, det vil jeg prøve at se på, så jeg kan få lavet nogle vægge. Så har jeg fået lavet væggene, og lige nu der er jeg i gang med at høste. En landmand, han, er han får aldrig fred. Han skal passe sine, sine planter, <laughs> så han kan få noget at spise. Jeg, jeg har også øh, ikke lavet mig nogle flere bøger, men jeg tog dem bare fra min taske. Der har jeg masser af bøger. Man må aldrig løbe tør for bøger. Så er jeg op i min inventory, og nu tænker jeg, at vi skal ud på eventyr igen. Det er noget tid siden, vi har gjort det. Vi har bygget øh, rimelig lang tid, føler jeg. Både i sidste episode, og i den her episode, der har vi bygget at både en blomsterhave, og nu har vi fået bygget en en pool, og, eller ikke en pool, men sådan en øh, hot tub. En hot tub, det er da det, de hedder. Yes, det har vi fået bygget, og nu har jeg også fået sat vægge ind i mit palæ. Og Problemet med plaget, det er simpelthen, at det er så stort. Eller det er ikke et problem, men det, det tager bare så utrolig lang tid. Og også fordi jeg skal frem og tilbage for at øh, grave efter marble. Øhm, jeg har sådan et sted herover tror jeg, eller derover, et eller andet sted herhen, hvor at der er sådan nogle store klumper med, med marble, som jeg går over og graver i. Øhm, fordi at man skal bruge, eller jeg skal bruge rimelig meget af det åbenbart, til, øh, til det her build. Jeg troede ikke, at det var så stort øh, vores vores hus eller vores palæ, men det er faktisk gigantisk. Så <laughs> jeg glæder mig til det færdigt, så vi kan begynde at øh, pynte indendørs, så vi kan bruge for eksempel Bibliocraft, som jeg også brugt lidt af i, øh, til den her hot top. Okay, jeg er helt fuld her. Det er ikke så godt. Men øh, jeg brugte også Bibliocraft, det er skal vi lige se, så kan jeg lige vise bib. Jo, det er den her mod, hvor som har alle mulige sådan, øh, fancy lamper og ting og sager og billeder og skrivemaskiner og den slags. Det kunne jeg virkelig godt øh, tænke mig at bruge til at pynte vores hus med indenfor. For det, så kunne vi lave sådan et, et skrivebord, vi skulle have et køkken og så ude på altanen skulle vi have, øh, hvad var det jeg kaldte det? Ja, bordstol i hvert fald. Nu, nu kan jeg finde ud af det. Men nu der tænker jeg, at vi skal ud og udforske verdenen, For det er noget tid siden, vi har gjort det. Og alt det her, det har I jo set. Så jeg tror, at jeg vil prøve at gå hen til et sted, hvor at der ikke er genereret terræn. Så måske jeg skal prøve at gå i den her retning. Jeg prøver at gå herhen. Hej, lille ven! Halløj. Er du lille ej, slange? Åh, oh, oh, chok, chok! Oh, oh. Ej, et chok, mand. Hold nu op, en om. Der kan man virkelig tale om at råbe hukorm. Au, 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 au. Hvor blev min bøger af? Der var de. Hvis du undrer dig over, hvorfor jeg ikke har spist nogen bøger, så er det fordi, jeg har fundet ud af, at det er utrolig nemt at holde sig i live, faktisk. Dø, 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 dø. Den kan ikke dø, den kan ikke dø, den er uovervindelig. Jeg skal væk. Den er uovervindelig. Au, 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 nu kommer jeg til at dø. Jeg dør, jeg dør. Farvel, lunde verden. Farvel, giv mig nu de her bøger. Jeg spiser kun bøgerne i, øhm Hvorfor har jeg to senge? Hvorfor har jeg taget to senge med? Det var da mærkeligt. Jeg sad, her stod lige sådan, what? To senge? Det var okay. Har jeg flere? Nope. Øhm, um men jeg spiser kun jeg spiser øh, det, som jeg kommer forbi, når jeg, når jeg går. Det er faktisk rimelig nemt at finde en masse mad. Og så behøver man ikke at, øh, at skulle øh, bruge sin, øh, sin bøger. Det, det har jeg kun brugt i sådan en nøds, øh, nødstilfælde som her, for eksempel. Men jeg tror lige, at vi skal sove i vores to senge. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har taget to, to senge med. Nå jo, det var fordi jeg havde en på mig Og så inden jeg gik, så tog jeg en i min kiste Og så selvfølgelig så giver det to Hmm Nå, jeg var sikker på, at jeg bare havde en med Men øh, jeg kommer ret langt nu Så jeg kommer herud til Jeg ved ikke om jeg tror vi har opdaget en af de her villages, hvis ikke begge to Men jeg ved det ikke helt Hvad er det her for nogen? Har jeg set dem før? Det tror jeg har Alting begynder, altså der er ikke der er ikke så meget spændende mere Så jeg prøver at skip så meget af det Og ikke vise jer alt Fordi I har set det før Og så ja, det, er ikke, det er ikke så spændende at udforske mere Når, når man synes man har set alt <laughs> Men det er sådan noget Jo det har vi også set før <laughs> Og kviksand har vi også Men jeg prøver at finde noget nyt Som jeg kan vise hver gang Det, det er lidt svært Men det her sted det ser meget Det ser da meget rart ud der er sådan nogle palmer. Man skulle næsten lave sådan en, en her. Så, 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 kan vi tage på ferie herhen. Det kunne da være meget rart. Ej, skal jeg nu ud og sejle? Skal jeg nu ud og sejle, altså? Hvad er det for noget? Øh, skal vi ikke lige finde noget mad først? Øh, okay, der, der, er så bare ingenting her. Nå, okay, men så bliver vi jo nødt til. Så er det godt, vi er bøger. Men jeg tror, at jeg, jeg prøver at sejle så langt jeg kan, og så ser vi, hvor det fører os hen. What? Der vokser koraller på det her bjerg. <laughs> What? Der vokser simpelthen... Hey, hvor skal du hen båd? Der vokser simpelthen... Fordi der er sådan en vandstrøm, der kommer ned der. Så vokser der koraller på siden af det her bjerg. <laughs> det er lidt sjovt. Det er lidt sjovt. Og prøv lige at se. Det er et kæmpe bjerg, det her. Det tænker jeg lige, at vi skal prøve at bestige. Og komme op på toppen. Og så se ud over hele Mulevitten. Det kunne være ret. Det kunne være ret skønt. Og okay, det er ret sjovt, jeg har lavet en båd ud af der palmwood planks og så får jeg oakwood tilbage, der er der en måde at konvertere på, det er da fint, ikke? Okay, hvordan i alverden skal vi gøre det her? Hvad er det overhovedet for noget jord? Hvad er det her? Hardened dirt? Okay, det er simpelthen jord, som er blevet helt hårdt. Nå, man kan ikke tage det op med skål, vel? Nee. Hmm, skægt. Men okay, vi skal, vi skal bestige det her bjerg. Og... Det... Jeg ved ikke helt, om jeg kan nå op med bare de her stykker træ, jeg har. Det kunne være ret rart, hvis jeg kunne gøre det, men... Jeg tvivler. Nej, vi har kun to tilbage. Okay, så skal vi lige finde ud af, hvordan vi så skal gøre. Så kan vi tage... Vi kan gøre det på den gode, gammeldags måde. Hvor man lige miner nogle bloks. Og så bruger de samme blocks, som man lige har minet til at gå opad. Okay, der var, den var lidt højere. Eller det her bjerg var lidt større, end hvad jeg lige havde tænkt mig, at det skulle være. Det så lidt mindre ud nedefra. Nu synes jeg, at jeg begynder at få højde skræk. Uh, der er langt ned. Der er langt ned. Der er rigtig langt ned. Okay, vi... Ej, den er også bare så stejl. Det var da helt utroligt så stejl. Det her der. Hold nu op. Gå væk. Sådan der. Er vi deroppe nu? Nej. Ah. Fortsætter. Jeg kan se tre. Jeg kan se tre. Det betyder, at vi er der snart. Vi må snart være på toppen. Eller i hvert fald halvvejs. <laughs> Kommer vi op. Så er vi sådan. Nå. Det var halvvejs. Fedt. Yes. Yes. Vi er oppe. Vi er oppe. Okay. Åh. Oh, der er en lille sø op. Eller en lille vandpyt. Eller ja. Mere en vandpyt end en sø. Okay, skal vi se ned her? Hold op, der er langt ned. Men der er virkelig flot. Det er det minder mig om Grækenland eller et eller andet. Der er sådan en kyst, hvor der ligger et skib. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Men så ligger der et skib nede på stranden. Og så går den ind sådan her. Der har jeg været. Og der er rigtig, rigtig flot. Og her er der faktisk virkelig flot. Det her vil jeg godt lide. Det er sådan et rigtig øh, sommerområde. Vi skulle næsten bygge et hotel på en af bjergene, og så, øh, så kunne vi blive rige, når der kommer gæster. Hvis der altså vil komme nogle gæster. <laughs> også her, det er også rigtig flot. Det er lidt det samme, men så gør jeg bedre lige et andet sted, faktisk. Skal vi prøve at udforske lidt mere her? Der er ikke så forfærdeligt meget igen. Ikke noget som er interessant. Hvad har vi dernede? Skal vi se om der er noget på kortet? Okay, kan jeg se noget spændende herfra? Nej. Skal vi er noget på kortet? Okay, vi er herude, hvor vi ikke har været før. Kunne godt prøve at rejse den vej. Se lige nu, der kan jeg godt have min elytra. Men uh, det har jeg godt nok ikke. Jeg har svømmefødder på. <laughs> Og det hjælper mig ikke særlig meget. Skal vi ikke lige prøve at se, om vi ikke kan hoppe ned i vandet? Jeg tror, det er en dum idé, fordi hvis vi kommer til at dø... Jeg har også alle mine tasker på mig, hvor jeg smider alt, hvad jeg finder, rundt omkring. Det smider jeg ind i mine tasker og sådan noget. Øh, dem har jeg på mig, så jeg har rigtig meget af min, øh, mine ting på mig. Ej, okay, jeg tror ikke, vi kan, fordi at der er ikke lige et sted, hvor jeg kan se, der er frit tilgængeligt ned til noget vand. Så det må, vi må nok tage den stille og roligt, desværre. Tag den bare helt, helt stille og roligt, hele vejen ned. her. Ja. okay, ikke helt stille og roligt, så. Okay, det var lidt voldeligt. Okay, vi, <laughs> vi kom så hurtigt ned. Det tog også lang tid for at komme kom op, men det, det gik rimelig hurtigt for os at komme ned igen. Ja, okay, fair nok. Men øh, jeg prøver at gå lidt videre her så jeg ikke kan finde noget spændende. Juhu, jeg har fundet noget spændende. Se, jeg har fundet en stolpe. Det er det, jeg har fundet. Det er det eneste, jeg har fundet. Der er ikke noget andet end den her stolpe herude. Der er slet ikke noget andet end stolpen. Slet ikke. Jeg kan slet ikke se noget andet end stolpen. Så den må vi lige kigge på. Og der er en kiste! Oh! MT-Atlas. Ser man det? Hvad kan jeg bruge det til? Bones, det vil jeg faktisk gerne have. Pile? Uh, jo, jeg kan godt tage dem. Hav plads. Der var så ikke uh, andet. Hvad er det der? Glowstone, det kan jeg også kan bruge. Ja, tak. Og så bygger vi lige sådan her. <laughs> Nå. Øh, lad os prøve at gå videre. Og så... Nej, jeg lover der var sjovt. der er der også et tempel. Der er der også et tempel. Ej, det er altså humor i verdensklasse, det der. Åh, oh, ja. <laughs> Ej, det var dårligt. Det var virkelig dårligt. Det er bare et helt normalt tempel, det her. Skal vi, så kan vi lige prøve at gå ned. Og se på, om... Øh, om der er noget TNT og noget... Hvad plejer der ellers at være noget? Guld og diamanter. Guld og diamanter. Ja, lad os gå ned, og så... Ej, jeg tror også, der, der kommer sikkert helt klart til at være knogler eller et eller andet. Det er nok det eneste, der kommer til at være. Jeg kan ikke se noget. Hey, vi fik... Ej, det der glowstone er ikke nok. Har jeg noget... Jeg har masser af kål, og jeg har faktisk også nogle sticks, som vi kan lave nogle torches med. Det er det gode ved at have have tasker med alt det, Det er at du nok aldrig kommer til at løbe tør for de forskellige sager. Skal vi lige se, om der er TNT dernede, der er masser af TNT. Hvad har vi her? Prickly pear fruit. Okay, den det, det lyder spændende. Hvad er det her? Harlequin mis mistletoe berries. Okay. okay, det er noget eksotisk noget, vi får os her. Og så en saddle, så kan vi få os en hest. Uh, en til saddle. Og noget guld. Så er det næsten rigtigt, det jeg sagde. Med guld og diamanter. Så skal vi bare have noget, øh, nogle diamanter, så har vi fået det, jeg sagde. Ej, det var så ikke rigtigt, det jeg sagde. Ancient parcel. What have the ancient hidden within? Ancient trees. Hvad er det for noget? Kan man åbne det? Hvad skal der til trykker? Opening the parcel reveals an Asian gift. Uhhuh. Oh. Porfor. Hey, Porfor sapling. Det, det er sådan noget lille træ. Det er prøv så. Det er faktisk uh, yes, det er det her. Jeg ved ikke om det er det vi har derhjemme, men det tror jeg ikke helt det er. Det kan faktisk godt være det er det. Nej, det, eller det ved jeg faktisk ikke. Men det er sådan noget lille træ her. Det synes jeg det er meget fedt. Skal vi også prøve at åbne en anden? eller skal vi lade være? Eller skal jeg vente? Skal jeg vente med at åbne den anden? Skal jeg vente? Ah, okay, jeg skal nok åbne den. Jeg tror lige, vi går op og... oh, oh. Uh, hvor er min seng? Der. Jeg lagde min anden seng. Den lagde jeg ind i min taske. Så nu har vi en ekstra. Det er altid godt at have en ekstra. Så lad os lige prøve at sove. Og så når det bliver lyst, så åbner vi lige den sidste taske. Okay, 3, 2, 1. Åh. Oh. Nej, nej. <laughs> Ej, der var ikke noget i, eller den blev bare til. til. Øh, til støv. Ej, det var. det var trist. Jeg troede lige, der ville være noget spændende i, men vi fik i hvert fald en, øh, en gammel sæbling, så vi kan plante nogle gamle træer. Det var fint. Men jeg tror, at det var alt for den her episode. I næste episode, der kommer vi helt klart til at udforske en hel masse mere, og jeg håber, at vi kommer til at finde noget rigtig, rigtig spændende. Men jeg synes også, at vi har fået bygget. En hel del i dag, og kommet meget længere med vores øh, palæ. Så hvis du har kunnet lide videoen, må du meget gerne smide et like. Det vil jeg sætte stor pris på. Og så er der ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag? Jeg håber, vi ses. Hej hej.